Og det ved I alle sammen. Vi giver til træneuddannelse. Det er væsentligt over det. Vi giver til skolelejre. Vi giver til inspiration. Altså instruktioner. Vi giver til forenings- og lederudvikling. Det som Lone gør, vi alle sammen gør noget i. Altså kurser, seminarer, konsulentbesøg osv. Det er en af vores tilskud til foreningerne, som er vigtigt at sige. Og så er der jo sådan nogle flere penge. Men så er der så også muligheden for, at man giver lidt ekstra penge til nogen. Og det er derfor, vi har en jubilæumsfond, som er oprettet i Aarhus Egnen, da det hed Aarhus Egnens Gymnastikforening, for mange år siden, hvor der var et overskud fra et sommerstævne, pludselig et overskud fra et år, pludselig et overskud fra et år, der lagde ind i en pulje, og så var der pludselig 800.000 i den her pulje, og så var der et høj rende, og så brugte man alt afkastet til at give til foreningerne. Nu har vi 500.000 tilbage i den kasse der, og det giver vi ellers bare ud af. Og det giver vi ikke til, stadigvæk ikke til alle de der materialer og sådan noget der. Men hvis der er nogen, der vil starte nye hold, der er også nogen, der starter nye afdelinger. Lige i tiden så har Erik Pedersen været ude og starte 5 nye afdelinger i bordtennis rundt omkring. Og det er nye afdelinger. Det vil sige, når de får en ny bestyrelse og noget der, så får de helt automatisk etableringstilskud på 2.000 kroner, som vi kan give dem og sige. Selvfølgelig får de det. Der var også en motionsforening, der lige har startet i Langå, Motion Plus hedder den, som lige er blevet medlem. De har også fået 2.000 etableringstilskud. Men her står så også noget, og det er væsentligt. Altså, man kan lige sige, hvad er det så, de kan få til? Altså, nye hold, projekter omkring at fastholde nogle målgrupper, unge eller noget andet. Også nogle fælles arrangementer i en forening, hvis de alle sammen går sammen og laver et arrangement i energihuset på tværs af det hele, eller sådan noget der. Og så kan man også sige, hvis de har nogle større projekter, nogle større satsninger, så kan vi rent godt være medfinansiering. Man kan bruge jubilæumsfonden som medfinansiering til at søge nogle andre steder i verden. Så der er sådan forskellige muligheder her. Så jubilæumsfonden er faktisk ret bred, hvis det bare er noget, man kan se. Det er jo ryggersko i forhold til vores strategi at få flere med osv. Så har de mulighed for, og I har som dem I er, både som udvalgsmennesker og som ansatte, så kan I godt lige tage et par tusenlapper op af lommen og sige, det der, det lyder som en rigtig god idé. Det får I sgu i. Og hvordan får de det så helt konkret lavpraktisk? Lavpraktisk, så skal man have kontonummeret fra dem, og så får de den bare. Og det er på det glatte ansigt. Er det en her i huset, vi beder om at gøre det? Nå, men det er jo altid mig, der vil udtale de penge der. Okay, ja. Så hvis det er sige, at hvis du siger, at jeg har givet, vi har for eksempel givet Galten Gymnastikforeningens løbeafdeling, 1.500 kroner til hvad? Et eller andet motionsløb, ikke? Et eller andet, noget de vil have sat i gang, hvor jeg synes, hold, det var meget godt lige at gøre, ikke? Den får I så. Så skal bare have deres kontonummer, og så udbetaler jeg penge.